Volgan, 3-0 mod Køge sidste weekend. Hvordan har stemningen været her i ugens løb? Den var god. Det er lang tid siden, at vi har haft den følelse her at vinde, og det har givet noget godt til holdet. Vi havde en fin træningskamp også mod Horsens, hvor vi også fik brugt en masse spillere i aktion, så alle er klar på rart efter en fed sejr. Det har givet meget. Senere dag møder vi Vejle i lokalopgør. Hvad forventer du af den kamp? Ja, det er jo en svær kamp, men det er en kamp som alle andre. Og det er lokalopgør, så det skal give lidt ekstra i kroppen på folk. Og så skal vi ud og finde nogle af de takter frem, som vi fandt mod HB Køge. Og især det med at arbejde hårdt for hinanden og vælge det 100% og lægge al vores energi i en god arbejdsindsats. Og så er det klart, så kan vi også udfordre Vejle på bolden, og det skal vi også ture på en svær udbane. Klart. Tak for det.